ikke. Flemming sætter en omvendt på. Jeg må ikke bare hele banen rundt, mand. Hey, I skal give jer ned i svinget. Det er samtidig, så vi er ned. Det er ikke jo, mand. Jeg er bare klar, jeg skal over, mand. Jeg skal bare rundt. Jeg skal prøve at skubbe her. Prøve at skubbe. Hvad sker der, mand? Så bakker bare. Du står og kigger på det. Jeg er bare med meget. 3, 2, 1. Jeg har mange børn, der ligger og kører fjernsyn. Det gør lige meget for børn. Det gør fjernsyn. Kom nu, Hans. Det er i hvert fald 10 år siden. Hans, kom. Er du bare med det der? Nu er sindssygt at svinge her. Ulla! Kan du på starten? Du kan ikke køre så hurtigt her. Det går til, at man kan lige skrive ud. Ja. Det er fuldstændig så meget, det her, mand. Ej, det er godt. Ej, nu er ikke kraft om starten. Det er hurtigt, klar. Jeg tror ikke, lige nu så kommer en bil bare ikke ud på den ende. Så er det meget sådan lidt. Og kører lidt over mig. Johan! Lemke! Stop så! Johan! Nej, Karina. Hey, jeg har det lov til det. Åh! Hvor er det henne, mand? Hvor fedt. Op til starten. Hvor er det klart, der? Ja, du er hurtigt på den her. Det kører. Ej, jeg skal jo. Jeg kører. Jeg spiller safe. Jeg kan have den. Jeg prøver. Du prøver. Han starter også. Så det vil gøre det. Og skåret er andenplads. Hvad fanden sker der lige? Jeg skal overstå de 2 pladser her. Der kommer nu lige sidste. Hold nu. Kom igen. 3, 2, 1. Kør. Ja, det er det hver gang. Hey, hvem er I over, mand? Hej, op. Okay. Godt arbejde, Kjeld, op. Det er helt lidt prøve der. Så jeg kan smide lige på. Ja, det er vildt, det der. Det er helt vildt. Nu er det jo hele tiden, hvor jeg står. Helle! Gør det! Nej! Hold op, mand! Så kan jeg komme igen nu, mand! Nej, men det er jo Ej, jeg har selv på. Nå. Jamen, jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Slidt spyren. Det er næsten, hvad det er. Jeg er ikke god. Hvad sker der, så kommer der med blod her? Ja, jeg bliver frygtelig pille. Hey, jeg er lige bil på værkstedet. Jeg skal på værkstedet. Jeg troede, vi var færdige. Flemming? Skal jeg nok være lidt længe? Nej, kom! Ja, du får Porsche. Nej, det er Guldbil. Hvad guldbil? Hold øje med det sving også. 3, 2, 1. Kør. Bil. Kom her. Jeg tror, der bare kommer for det nede. Kom nu! Helle! Det er jo et for Helle, så det er den første bil, du skal falde af. Nej! Christian, du lader dig! Hey, så må I to, vi må snakke sammen, mand! Det gør det også. Nej, det er ikke nødvendigt. Nej, ikke efter. Hey, Flemming! Jeg får lidt med, at du er ude. Rød, Kjeld! Ej, kom nu, mand! Hallo! Nej, jeg kan falde af, mand! Hvordan er det? Ej, nu kommer I to, mand! Jeg bliver kørt af! Jeg får bare deres straf på en. Skål i okse! Skandale, siger jeg. Han drikker også bag. Ej, det er også ude herovre, så det er på. Så går det køre i den anden side. Ej, nu er jeg jeg har været lidt af min tid. Husk lige, at den der guldbilen, den røde, ikke? Jo. Kenneth. Jeg skal lige have... Den er guldfarvet rød. Ej, jeg ser meget fornuftigt ud i opsæt, det vil jeg give dig. Ja, tak. Jeg skal lige se, hvor mange Det er op til, mand. Jeg har allerede på. Og jeg er lige i farven på. Det vil sige, der er ikke nogen øl, fordi at det er kun Claus B. Så jeg har det også med nu. Så husk at lade med at sætte fingrene op. Hvad sker der? Prøv at se
han har en lodspil. Nej, han siger dejlig lodspil. Claus B. han sidder med fingeren op bag gaspedalen. Det er shit. Kommer han automatisk nu? Ja. Okay. Skal jeg trykke på noget? Eller er det bare nye slidbane? 2, 1. Ja, ja. Ej! Hælder! Du laver ham med dig! Hvor er det lidt skruer? Har du set? Det kører man mega langsomt, den her. Ja. Hvis du får en sejr hjem i gamle, kom nu med alt! Hælder! Jeg tænker, at pitbolden har så nogle folk her. Får du noget humør på dig en... En Nightrider? Ej, det er dumt, nej. Ah, man skal lige på igen. Kom nu, det er godt for hurtigt, der sejr. Det er Kurt Kukke, hvor det kan blive godt, skulder. Nej! Kom nu, mand! Skal det ikke to hjørner? Hvad jeg mener foran? Skal det ikke to svinger? Ej, kom, hvad er der mange? Annie, jeg er lidt bekymret for dig. Hop. Tak. Gør det igen. Hey, gør det igen, Helle. Nej! Hey, der må der være Nej, mand! Nej, sæt den på. Lige lidt først. Ikke for helvede. Det var fedt, at vi havde lyst på at køre mørke. Skiftbane. Sådan, godt! Bang, og en ny banerekord! Okay, det kører det godt, jeg kører så godt. Hvordan vil jeg køre det ud? Ny banerekord på bane 7. Jeg røg fra gaden. Så kører man aldrig i mørke, så går det ikke med lys på. Nej, Hanni, hvor du tror, at du skal til at snakke kaj, ikke? Fordi jeg kan godt se dig. Okay. Men det gør det sværere, eller? Ja, banen op lige. Åle! Åle! Nå, okay. Åle! Åle! Det var sjovt. Det giver så mange, det svære. Stående! Hold fast! Og så har vi Claus på sidst, og Schrøder. Helt ærligt, Schrøder og Claus. Schrøder og Claus på lige. Stop edespaldet. Nej, jeg kan ikke have det. Jeg kørte 18, de andre kørte 23. Men den her, det er den. 3, 2, 1. Så vi skal være tilbage hernede. Ja, ja. Nej, jeg bliver kørt af. Kom nu med den grønne. Nej, det er den grønne først. Så det er jo en slags finale. Ja, så skal vi høre det. Hvor er han sjov? Ej! Ej! Nej! Okay, så er der ikke engang fart på. Nej, hvor kunne jeg godt tænke mig med noget Roy Orbison. Ja. Hey, kom nu nu! Feedback. Hallo! Hey, jeg vil ikke sige. Everybody's Okay, jeg puttede faktisk over i lommen på. Mekanikerne, typisk er kun har øje med en bil, og det er en hans. Men det burde jo være sådan, at vi ikke skal rende rundt og tage i biler. Vi burde være gode nok til at kende de der sving der. Skiftbane. Flot kørt, så det der. Det siger, du står af et Flot. Anything you want. Hvad vælger så? Røde strækker. Der er ikke bil, der er med. Man kan altid få rømme igen. Jeg kører faktisk Prøv at se, jeg kører Netflix omgang. Ja, det er godt. Jeg tog skåret med 2 omgange. Jeg tog skåret med 2 omgange.
Du skuffer meget, du var. Han er ikke god til det. Nej, bare heller give en gas. Det var heller ikke til jyske bind. Prøv nu lige at lade være med at køre ned. Der er altid en af to, der gør det. Ja, men hver gang de sidste 3 omgange er blevet kørt af fra en spil. Så må du gøre det af med bilen. De har ret dernede, så de har kørt af. Det er ligesom i speedway. Ned i svingen, så kommer saberne bagefter og glider ind i en. 3, 2, 1. Kom så, Blå. Fuld kære, kom nu. Det er det, hold så på med dine over, mand. Stop. Sådan er det, han frider. Breakball. Ej, for han. Ja, du er klar. 3, 2, 1. Kør. Nej. Hvor hurtigt er det med klubben, mand? Ja, 2 gange så. Så var jeg efter. Ej, altså, super vigtigt. Hold kæft, den Blå kører mig op nu! Hold fast, Blå. Hold nu fast. Gå ikke op. Stille dig rundt. Hvad sker der, mand? Nej, jeg er Blå af! Ej, det er fornuftigt, Lars. Det er ikke noget, det her. Det er fornuftigt. Nej, der kommer jeg med i gas, hvor jeg bare kunne være ude. Ja, så går det. Okay, stop. Ja. Altså, det er det, Wow! Ej! Breakball. Er det ikke sorte, Kenneth? Breakball. Det sorte står forkert. Det var helt vildt. Det kom på gul. Så 3, kan det lidt, at så kører snart bag, lige rørt væk. Så hopper jeg ind, kører gul på at køre på. Hvordan? Du er en af de unge. Vi har startet selv, når jeg Hvad sker der, sort? Skiftbane. Det var lortet, Igen, godt kørt for ej, jeg har ikke fået min plads. Syveren. Den er et meget god, det er den lille af. kører op af. Ja, selvfølgelig. Skal vi bare... Hold kæft, hvor er min. Jeg er ikke færdig, det fik jeg nu. Jeg ved. Den der kører hele tiden. Det er står her og skifter gik. Kom så, Buller. Kom an. Ja, jeg ved det godt. Ham der Bullock, det er ham, det er godt. Så ej, du har bare pas nu. 5 omgange, så er fedt til. Tror du kommer lidt op nu? Ja, jeg ved det godt. Ulle, er det sidste løb nu, eller? Kom ned og swing her, selvfølgelig. Nej. Okay, 2 eller 3. And the red is back! Og jeg tror godt, vi kan risikere, at den ryger i Epo. Det skal der pisse en kolbe bag. 3, 2, 1. Kør. Det skal ligge på. Hey, hvad siger du, Bulle? Nu er det sving, så kører vi! Jeg kunne ikke nå at lægge os selv. 3, 2, 1. Kør. Du var ikke glad for at komme på, Hey! Ej! Hallo? Hvorfor holder vi hele tiden nu? Jeg var lige Der står bare ikke. Nej! 3, 2, 1. Kør. Kom nu! Kom så, Kjell. Hvad med Kjell, eller ikke? Det står der lige efter dig, Buller. Det står der lige efter dig, Buller. Ikke stress, syg! Ikke stress, vi skal nej. Nej, ikke stadigvæk, stadigvæk. Hey! Det er 800. Hey! Stop bilen der! Kom nu! Breakball. For hurtig tid. Du må starte rundt! Hvordan er det bullet? Nej, det var min var jo over på den anden bane. Den anden var lige kørt forbi, så smuttede den op. 3, 2, 1. Kør. Så er der bilen.